Nej! Dreddy, er det rigtigt, at du har en rimelig stor pæk? Nej! Frederik, er du Sludsens bedste ven? Nej! Dreddy, må din lillebror godt låne din Xbox? Nej! Hvad er en pause eller hvad? Jo. Nej! Dreddy, er Erling din far? Nej! Sut blælos pik. Nej! Synes du bliver flot? Nej! Løber du tit, Frederik? Nej! Løg du ikke lige der, Frederik? Nej! Er du nu helt sikker på det, Dreddy? Nej! Er det rigtigt, du hører alting, Frederik? Nej! Staves okay med E? Nej! Suts den gode humor. Nej! Er du lol-kongen, Dreddy? Nej! Frederik, kan du finde ud af andet end at læse? Nej! Skal du have whoops, Dreddy? Nej! Laver du damer? Nej! Er du til piger? Nej! Elsker du dine forældre, Frederik? Nej! Er du mixtundelig på Suts, når alle hans damer? Nej! Kan du stave, Kronvald? Nej! Kan du sige ja, Kronvald? Nej! Er Jesper Lolkongen? Nej! Luk røven for. Nej! Er du svag, Kronvald? Nej! Er du på steroider, Kronvald? Nej! Synes du selv, du er god til fodbold? Nej! Råb nej, hvis du to blæs mødte om. Nej! La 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 la, dum til dig. La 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 la. Jo! Jo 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 jo.